Vores skæve landpost, hvem tror og aner, at gamle Nils skriver borgromaner. Nej, ingen tror det, og få kun ved det, og bag gardine kan ingen se det. Men sent på natten, til lampen svigter, så sidder Nils på sin stol og digter en tyk roman, som Nils Landpost digter om Adelheide von Fürstenfelsen. Nils Landpost trasker med landposttasken i storm og uvær en daglig trasken til tvære gårdmænd og trævende husmænd, stationsbykøbmænd og plumpe brusmænd. Men mens han traver et liv, han lever, han omgås fyrster og ædle grever, de kurtiserer og duellerer om Adelheide von Fürstenfelsen. Nils Landpost skulker langs mørke diger i frygtsom sky for de unge piger. Han søger skræmt sine egne veje, og ingen kvinde har rørt hans leje. Hans hjertes ømhed i hellig gløden er viet en, han er tro til døden. Hans elskerinde i sjæl og sinde er Adelheide von Fürstenfelsen. Nils Landpost ligger med sår på vristen. Hans vandfad fryser til is på kvisten. Hans knæ de ryster, hans tarm er sulten. Hans rugbrød står og bliver tørt på pulten. Men blækket har han på sin servante og skriver løs som for liv og helsen. For grevens tante, den intrigante, har vundet indpas på Fürstenfelsen. En venlig dame, fru inspektøren, i bæver pelsværk, ser ind ad døren med varmt i dunken og mad i spanden. Nils Post bliver red, som for selve panden. Hvad vil den dame? Hvad skal den frue? Kan gå den vej, som hun kom i pelsen? Hvad skulle fruen hos ham i stuen? Der var jo hofbal på Fürstenfelsen. Der danser fyrster og kardinaler, som febersyner med guldpokaler, kanoner tordner, til alt må briste, og snekeren er der med Nils' kiste. Og klokken ringede fra kirkepladsen, da Nils blev jordet på hjælpekassen af snekers ven. Der var til ende de glade dage på Fürstenfelsen. Hans kluns blev solgt på auktionslokalet, hans stol og træseng mahogni malet. Hvad bød de nu på? Ak, om du vidste. Kryb sammen, Nils, i din dybe kiste. For nu tog Kelsen, fuldmægtig Kelsen, en tupunds bog mellem øl og sjatter. Han deklamerer til larm og latter af Adelheide von Fürstenfelsen.